Bøje Maskintransport er nok Danmarks førende inden for transport af CNC-maskiner. Vi leverer i snit en ny CNC-maskine hver dag året rundt. Og bøjekran og maskintransport har udstyret til det. Lastbilkraner, hængere, truks osv. Firmaet hjælper typisk virksomheder, som skal have en ny maskine, eller fabrikker, som flytter til nye bygninger og skal have hele maskinpakken flyttet. Danmarks laveste 110 ton meter lastbilkran kan komme ind på de fleste fabrikker og flytte maskiner, selv om pladsen er trang. Bøje, kran og maskintransport udfører transport i lukkede anhængere. Og tilbyder også opbevaring af nye og brugte maskiner på eget opvarmede lager. Kunderne sætter pris på, at firmaet har eget baksegrej, truks og andet med, så maskinerne kan sættes på plads og bruges fast. Et stærkt team af medarbejdere har mange års erfaring med at løse svære og specielle opgaver. Ring og få et bud på, hvordan vi kan hjælpe med dit løft.